Yes, så kameraet er tørt og strøm igen. Det der står derovre. Klokken er 8:55. 8:55. Vi er midt over det Indiske Ocean. Der er 3560 km tilbage. Står 4 timer og 44 minutter. Vi har fløjet snart 1500 km. Så der er lang tid nu. Så vil lige stoppe. Stop det andet kamera der, så vil jeg begynde at uploade. Så det er nok lidt kedeligt at kigge på, fordi vi er nok i Indien om en halv times tid. Godt zoome et hak mere ind. Vi nærmer os kysten til Indien. Så må vi lige zoome ud. Der er ikke noget at se på. Der kan man så se lidt land. Så man er så på 20 minutter. Den flyver jo 80 km på 10 minutter. Åh, oh, det er vel. Altså på 20 minutter. 20 minutter har den flyttet så 160 km. Hvis jeg vil uploade det her nu, stop kamera. Thank you.
lidt, så kopierer jeg igen. Jeg vil tømme med hukommelseskortet. Det er så det der med Centralasien. Centralasien mangler stadig at tømme det der. Så jeg kan godt se, der poppet, men jeg kan ikke se, jeg kan ikke være to steder på en gang. Der er en eller anden åndssvagt, der er poppet op her. Det gør jeg det hele tiden der. Så jeg kan ikke se, når der sker sådan noget, for jeg sidder med ryggen til. Det er ikke meningen, at det skal gøre, men det gør det, fordi det så... Du ser, de popper ind. Det er jo ikke til, at det er at gøre de der McAfee antivirus. Det popper op oven i spil eller noget andet. Det gør det der. Ja, det er, hvor man spiller gratis på Fortnite, det der. Epic Games, de har også lavet sådan, at deres program kan over få første prioritet. Hvis du sidder og ser Netflix, så popper det op lige midt, når du sidder så fint. Det gør det med vilje, det gør det der antivirus også. Så det skal det jo ikke have lov til. Der er jo en grund til, at man kører noget i fuld skærm, jo. Fordi man ikke gider at... Så lad os zoome et hak ind her. Så vi er nærmest ind til den der om 20 minutter eller sådan noget. Så jeg bliver nødt til at sidde deroppe. Så jeg skulle ikke have gjort det her nu. Så med det, jeg havde lyst til at gøre det, så... Jeg er nødt til at lægge et par minutter, fordi jeg bliver sådan helt manisk. Jeg bliver helt manisk, hvis jeg ikke får en lille smule pause en gang imellem. Men så har vi sådan set fløjet fra Asien til Indien. Jeg ved ikke om Indien sådan er med i Asien sådan rigtigt. Indien er bare Indien. Indien er et kontinent. Så skal jeg op igen.